aus wie, oh, sonst geht's wer. Sonst geht's wer. Pony, Pony, Pony. Fuhle Sand, Ego an und her. Monique, ja, jeg sidste øjeblik, at du putter guldrød i maden, Mikkel. Jeg føler mig nødt til at sige, at det er for sent, Bette Mikkel. Men altså, nu ikke er det vrøvl. Skal vi have guld, eller skal der også guldrød og en? Skal... Den funktionerede! Beregninger, der holdt stik! Det må være Frans! Jeg har altid ønsket at blive landmand. Det frie liv under Guds grønne og blå himmel. Harve, sår og høste. Føle svin i sit ansigt sved. Håndsvage krække. Det er ikke, fordi det vedkommer mig. Men denne Jørn Iversen, det er ikke en mand, jeg vil betro ret meget. Nej, det er gået op for mig. Men hvis I ikke har noget imod det, vælger jeg selv mine venner. Ikke du! For betalt! Dit dumme svin! Jeg skal op! Lad mig lige minde dig om, at du ikke har betalt din forpakningsafgift endnu. Ja, det er ikke så vidt, jeg kan se. Nej, det plejer vi jo orden efter høsten. Høsten. Ser ret så tilsyneladende ud. Tilsyneladende? Vi kunne som leve af høst på folk. Ja, det er jo temmelig sæsonbetonet. Men du klarer dig jo også ved egen hjælp. Nej, ikke ved egen hjælp. Det er godt at have gode venner. Ja, det må være dejligt. Maskinen sluger penge, den er kapital. Men er man genial, så må man lide kval. Det er ikke bang bang, hvis det får en samfund sikkert nok en gang. Han er anholdt af politiet. Det er ham, der har stukket ild på vores korn.